Mange ville ønske, at de kunne... Velkommen til aktuel debat. Denne gang, der har der været en stor debat i Roskilde omkring et ungdomsråd. Et ungdomsråd, er det noget, vi skal bruge til noget, eller hvad? Her i studiet i dag, der har jeg inviteret fire politisk engagerede mennesker. Det er Maria Vedel fra Radikal Ungdom, det er Thomas Hansen, Konservativ Ungdom, Martin Berg fra Venstres Ungdom, og endelig Claus Knudsen fra SF's Ungdom. Og velkommen til jer. Har du hørt om det ungdomsråd, man taler om at lave her i Roskilde? Nej. Det har du ikke? Nej. Hvor går du i skole hen? Lige derinde på Amts Gymnasiet. Har der ikke været nogen debat omkring et ungdomsråd? Det kan godt være. Jeg har ikke lagt mærke til det. Derfor. Hvis nu man skulle lave et ungdomsråd, hvad skulle det så indeholde, synes du? Det ved jeg ikke rigtigt. Har du hørt om det ungdomsråd, man taler om at starte her i Roskilde? Nej, det har jeg ikke. Det har du ikke? Nej. Hvis man skulle lave et ungdomsråd, hvordan skulle sådan et så se ud, synes du? Det ved jeg ikke. Det har jeg ikke tænkt over. Et ungdomsråd, der taler man om, at det er forskellige unge mennesker fra forskellige politiske partier, men også enkeltpersoner, som skal sidde med direkte reference til kommunen for at give dem gode forslag. Hvad synes du om sådan et råd? Det synes jeg, det lyder som en rigtig god idé. Tror du, det kan lade sig gøre her i Roskilde? Ja, hvorfor skulle det ikke gå det? Jo, det tror jeg, det gør. Men du har ikke hørt om det? Nej, ikke før nu. Har du hørt om det ungdomsråd, man taler så meget om her i Roskilde? Nej, det har jeg ikke. Jamen, der findes ungdomsråd andre steder, f.eks. i Ballerup og Helsingør. Kunne man ikke lave sådan et ungdomsråd her i Roskilde? Jo, det kunne man sagtens, men jeg ved faktisk ikke, hvad et ungdomsråd tager sig af. Der har været et meget stort møde for nylig nede på Gimle, og der har også været et på Kulturhuset, hvor man blandt andet har diskuteret ungdomsrådet. Og det har du ikke hørt noget om? Nej, det har jeg ikke. Det må jeg indrømme. Altså, jeg går på RUC, og jeg skulle mene, at der måske har været nogle opslag. Men jeg er meget travlt med projektetiden, og jeg har slet ikke haft tid til at kigge medier og sådan noget. Mette, et ungdomsråd. Er der behov for det her i Roskilde? Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Hvis du fortæller mig, hvad det er, så kan jeg fortælle det. Det vil sige, at du har ikke fulgt med i den debat, der har været gennem de seneste par måneder? Nej. Mener du, der er behov for et? Jeg ved ikke, hvad det er, men det lyder meget spændende. Ja. Hvad mener du, et ungdomsråd skal beskæftige sig med? Unge? Hvordan? For nogle flere muligheder for unge. Flere ting kan tage til vores fritid, måske. Er det noget, du vil gøre noget for at finde ud af, hvad ungdomsrådet er? Nok ikke lige i øjeblikket, tror jeg. Ja, nu hørte vi fire unge mennesker her. De vidste ikke ret meget om det. Men er der egentlig behov for et ungdomsråd her i Roskilde? Hvad siger du, Martin Berg, du sidder på særligt byrådet? Er der behov for et ungdomsråd? Jeg synes, det er en fremragende idé. Man kan bestemt udnytte det fornuftigt. Man kan sige, at det ungdomsråd, som er ved at blive etableret, det tror jeg vil tale nogle interesser, sag, som ellers ikke ville blive hørt. Altså, hvad skulle det være for nogle interesser? Idrætten i Roskilde har altid haft masser af muligheder at få masser af tilskud og har gode faciliteter osv. Men altså, så det selve kulturelle liv, det mangler i hvert fald det mangler noget i Roskilde. Og der tror jeg sådan oven på den debat nu med Kulturhus på Spritten eller Kulturhus andre steder i byen, at ungdomsrådet vil kunne komme ind og, hvis det bliver bredt repræsenteret, og kunne gøre en god indsats i debatten. Du mener, at sådan et ungdomsråd, det skal være repræsenteret ikke kun af de politiske partier, men også af en lang række andre partier? Ja, de politiske partier er kun en lille del af ungdomsrådet, sådan som jeg ser det, men jeg synes, det er vigtigt også, at de ungdomspolitiske foreninger går ind og påvirker arbejdet. De er nemlig også en minoritet i det spil, hvad angår kulturliv og så videre og andre aktiviteter for unge. Men nu ser du i byrådet. Hvad har du gjort for at påvirke de mennesker til at lave et ungdomsråd? Ikke spor. Det skal jeg heller ikke gøre. Ungdomsrådet skal gå op fra bunden. Det skal ikke være noget, som bliver påduttet fra kommunens side. Hvad siger du til det, Thomas? Altså, som sagt, jeg vil sige også, at et ungdomsråd det er en altid idé. Fordi jeg tror, at der er mange unge mennesker i Roskilde, som ikke har de muligheder for at blive hørt. Altså nu sidder vi nu for eksempel i nogle politiske ungdomsformationer, og vi har så nogle personer i byrådet selvfølgelig, vi kan henvende os til, men der er mange andre grupper i Roskilde, som ikke har nogen, de kan henvende sig til. Så derfor vil vi også, hvis vi skal have et byråd, så skal vi sørge for, at det er bredt sammensat, men stadig vil vi også gerne lægge vægt på, at der er en eller anden form for struktur, som man kan sige, at de politiske ungdomsformationer er der, det vil sige, at idrætten er der, spejderne er der, kunstnerne er der, og så har vi ellers nogle andre gymnasieelever, folkeskoleelever. Altså vi får blandet dem med så mange mennesker som muligt, og sørge for, at det er at der er lige mange af valgmennesker. Ja, hvordan vil du være med til at sikre, at der kan være lige mange repræsenteret i det ungdomsråd? Jeg mener, at før man laver et ungdomsråd, så skal man først blive enig om, hvordan vil vi have det opbygget. Og der vil jeg så sige, at du kan for eksempel sige, at vi tager et ungdomsråd, vi siger på 10 personer, så kan du sige, eller flere, der skal nok være flere, en for hver ungdomsorganisation, en for de forskellige idrætssteder i Roskilde. Du kan også sige, at de forskellige spejderorganisationer, der er. Det kan godt være, at det bliver et stort ungdomsråd,
Men jeg tror også, at, at det er nødvendigt for, at alle kan blive hørt. Så kan man så sige, at der er nogle mennesker, som så kan sætte sig ned og specialisere sig i nogle, i nogle forskellige sager, som man nu skal tale om. Men det skal være en stor og en bred sammensætning. Det vil sige både de politiske, men også ikke-politiske partier? Ja, og også dem, som aldrig nogensinde har interesseret sig for politik. Altså for eksempel dem, der måske bare render til alt muligt andet, men dem, der ikke har interesseret sig for politik, eller ikke har nogen interesse for politik, der er fjernsyn, de skal da også have mulighed for at blive hørt. Og det kan de så blive igennem et ungdomsråd. Det er noget, de radikale lægger vægt på, Maria. Hvordan vil du være med til at sikre, at de præcis de mennesker, man normalt ikke hører, de bliver hørt? For eksempel minoriteter, for eksempel indvandrere. Hvordan kan vi være sikre på, at de også får en plads i ungdomsrådet? Ja, altså der er jo, jeg ser for det første to opgaver, der skal løses i det her ungdomsråd. For det første skal vi have en gruppe, som byrådet kan henvende sig til, når der er nogle beslutninger, der skal træffes, som har relevans for unge i Roskilde. Bliver det ikke bare sådan et mini-klats byråd? Nej, det gør det ikke, for jeg synes ikke, det skal være de politiske. Og så en anden funktion, det er at få kulturlivet til at blomstre op. Og så synes jeg, at man skal prøve at gå ud og henvende sig til de steder, hvor man kunne se, at nogle af de subkulturer eller grupper, som har en masse spændende idéer, er. Jeg har for eksempel været inde i et kulturhus her i Roskilde, der hedder Valhalla, hvor der er nogle indvandrere og flygtninge, som laver nogle ret spændende ting og er ved at få gang i noget. Jeg henvender mig til dem, både i forbindelse med vores tværpolitiske samarbejde, men også i forbindelse med det ungdomsråd, hvor jeg synes, at de skal være med, og jeg inviterer dem med, og jeg håber, at de kommer. Og jeg synes ikke, der skal sidde faste repræsentanter i ungdomsrådet. Jeg synes heller, at man skulle sige, at der bliver nogle ansvarlige, som virkelig brænder for det her. Og så skal man lave et sted, hvor folk kan komme og mødes og inspirere hinanden til at komme videre med deres idéer. Og en støttegruppe, så de kan vejledes igennem junglen administration, som jeg selv har været igennem, da vi skulle oprette RU, og det er ret hårdt. Og så kan man så nedsætte arbejdsgrupper, som så kan tage det mere konkret politiske, og det skal være dem, der har interesse i lige det emne. Det skal ikke være politiske. Nej, men det vil sige, at kommunen skal vel også hjælpe sig med ungdomsrådet på vej, skal de? Eller hvad siger du til det? Jo, nu jeg tager, hvad Maria siger, at man, hvad er det for nogle mennesker, vi skal med? Hvad er det for nogle idéer, vi vil have frem? Så når jeg ser på et ungdomsråd, og hvis jeg ser på, hvad jeg ligger i ordet, så ser jeg meget formelle strukturer, som måske desværre kan være med til at kvæle de aktiviteter, der er i Roskilde i dag. Jeg mener, der er en meget stor energi. Der er mange gode idéer i Roskilde, specielt lige for tiden omkring kulturhuset, på Spritten, Frontline. Der er mange spændende mennesker, der er mange spændende idéer, som jeg måske er lidt bange for, bliver dræbt i mødereferater, mødeindkaldelser, om referaterne er skrevet rigtigt. Det oplever vi tit i vores organisationer, at det desværre ryger rundt i papirnusseri. Det synes vi passer meget på med det her ungdomsråd. Og der kunne jeg forestille mig, at et ungdomsforum, som vi har haft møde om førhen, at det kunne være en idé, et lidt mere løst struktureret samarbejde. Hvad siger du til det? Løst struktureret? Er det noget for dig, Thomas? Der er jeg dybt uenig, fordi hvis at man skal opnå en eller anden form for troværdighed i byrådet, så skal du have en eller anden struktur, som de ved, de kan stole på. Det er meget rimeligt, at det som de nu sidder og foreslår, at vi har eventuelt 2-3 mennesker, som er ansvarlige, og så kan der komme en masse tilløber. Der skal også have plads til tilløb, men det kan da også godt blive et struktureret ungdomsråd. På den måde så er det bare en gruppe mennesker, for eksempel hvis det er for idrætten, så sidder der måske 2 mennesker, som så repræsenterer de andre mennesker bagved. Men der skal da ikke være noget til hinder for, at de selvfølgelig også kan komme ind og sige deres mening. Men vi er nødt til at have den faste struktur, for ellers så tror jeg, at det bliver svært at blive taget seriøst ind i byrådet. Det kommer også an på, hvad man lægger op til, fordi hvis man kan se, at det vi havde oppe i kulturhuset for en lille måneds tid siden, hvor der var omkring 100 mennesker samlet, og der var sådan en til 20 på byrådet, tror jeg, og i hvert fald 100 andre engagerede unge. Det kan man så kalde et forum, fordi det var vildt, vildt godt, der blev virkelig diskuteret bredt, og alle kunne komme til orde, og det var sådan selv vedkommende, som mente, at vi manglede en rulleskøjtebane til folk, som egentlig manglede et kæmpe kulturhus. Og sådan nogle forumer, tror jeg også, der vil blive lagt meget, meget vægt på, helt sikkert. Også selvom de er uformelle, fordi man skal passe på, at man ikke drukner sig i struktur og netop, som du sagde, med mødereferater og dagsordner og indkaldelser og sådan noget. Det skal også være så tilpas forhåbentlig løst, at alle har interesse i det. Og så skal det netop tilgodese. Det skal ikke tilgodese idrætten eller spejderorganisationer eller de meget etablerede. Det skal tilgodese dem, som ikke er inde i noget forum nu, som har meget svært ved at komme igennem. Og det er f.eks. teater og dramagrupper og musik, altså musik og den rytmiske musik, masser af andre små grupper. Deriblandt også de politiske ungdomspartier, som skal blive hørt i det her råd. Men er det primært de politiske ungdomspartier, der skal høres? Fordi det er ligesom det, I lægger op til, at I vil måske nok være med til at starte det, men I skal også have alle de andre med. Nej.
Det er du sikker på? Ja, jeg tænker sig, fordi at de politiske ungdomspartier, vi har det jo ufattelig nemt i forvejen. Vi kan gå direkte til vores byrådsgrupper og sådan noget. Det er død nemt. Det fungerer helt fint. Vi har intet problem, I bliver hørt. Det er meget værre for de andre. Ja. Det er jo netop det. Altså, det er ideen. Det er de her idéer, der er her. Det er dem, vi skal bruge. Det er ikke vores repræsentation. Så kan vi jo bruge Martin Berg, som sidder i byrådet. Vi kan forsøge at stille op, hvis vi vil ind i et eller andet formelt. Jeg mener, det er de her gode idéer, der er der nu, vi skal tage fast om. Brug de mennesker, der har engagementet. Og det mener jeg ikke, at du får igennem ved det her ungdomsråd. Der mener du kan bruge byrådet og prøve at påvirke det. Ja, men det kan du også stille op til, at der er et skel mellem det at være politisk aktiv, og så det til at være græsråd. Jeg ser tværtimod, at der er en forbindelse. For jeg synes ikke, at man starter med at sige, jeg tilhører det parti, og så går jeg ud og profilerer det parti. Jeg synes, det kommer modsat. Man starter med at have et samfundsengagement. Der er nogle ting, man vil ændre. Man ønsker at gøre en forskel efter bedste overbevisning. Og så finder man så det parti, som man synes, man tilhører mest, og som har den livsopfattelse, der ligger tættest på ens egen. Og derefter så går man så ud og kæmper de steder. Og jeg synes da, at vi vil kæmpe for at få de unge ind, som ikke ellers bliver hørt, bedre ved at lave et forum. Og jeg synes ikke, det skal være ungdomspolitikere. Jeg synes, vi har noget erfaring, foreningserfaring og nogle kontakter, som kan hjælpe de andre til at gøre det lettere. Så vi skal ind, men ikke som partier, men som engagerede unge. Og ellers så bliver de andre også kommet væk. Der skal jo sidde nogen i sådan et ungdomsråd. Hvordan skal man vælge de mennesker? Jeg synes ikke, de skal vælges. Jeg synes, at det er også derfor, jeg går mere ind for forumtanken. Så jeg ved ikke, om vi skal kalde det råd eller forum. Men jeg synes, det skal være sådan, at der er selvfølgelig nogle ansvarlige. Fordi selvfølgelig skal politikerne også kunne tage det alvorligt. Og vide, at der også sidder nogen, de kan komme til næste uge. Men når så de har valgt at være ansvarlige, så skal de her grupper være åbne. Så kan man godt forpligte sig i en gruppe. For eksempel hvis der er en gruppe, der vælger at snakke om ungdomsboliger. Så kan man så sige, at det har jeg meget interesse i, det ved jeg noget om, det betyder noget for mig. Så går jeg ind og snakker med dem i den gruppe. Og så forpligter jeg mig til det, men jeg forpligter mig ikke til at komme til alle mulige andre møder. Jeg forpligter mig ikke til noget som helst andet, end at komme med min mening og holdning til det. Nu bliver det så ikke noget meget løsligt, hvor man har en lang række grupper, der taler om nogle forskellige ting? Hvis du vil til det, Martin. Jo, det kan man godt forestille sig. Vi har noget, der hedder børnerådet, og et skoleråd og et ældreråd allerede, som er meget formaliseret, som får kommunale tilskud og laver mødeindkaldelser og vælger formand og sådan noget. Nu siger du selv ældreråd. Er det ikke nogen, man lytter til, og så tænker bare, de snart er færdige med at snakke? Fordi... Jo, netop. Og ja, det er også derfor, jeg tror, men, det skal men, ikke være så formaliseret. Det, jeg mener, det er, at man bare lytter til dem, men derudover gør man ikke rigtig noget. Man hjælper dem en gang imellem. Og vil det ikke være det samme med et ungdomsråd? Jo, hvis det bliver for formaliseret. Jeg tror, der er meget mere power og drive i et decideret ungdomsforum. Jeg tror, det er meget stærkere. Jeg tror også, det tiltaler de unge meget mere, end i stedet for at sidde og fedte med, med lange referater og sådan noget. Det tror jeg ikke, der er nogen, der gider. Nej, ikke på samme måde, altså når det kommer fra kommunen af, det er det, du mener. Ja. Ja. Men sådan et ungdomsråd, det har man jo rent faktisk haft i Roskilde før et par gange. Men hvorfor har man det ikke i det? Det vil så igen, fordi der har været mange nogen, der skulle tage initiativet, og man har nok også været lidt uenige om, hvordan det skulle sammensættes. Jeg tror, at sådan som det er for os unge, vi har jo alle sammen forskellige interesser. Nogle der sætter sig for fodbold, nogle andre der sætter sig for kultur. Og så har man nok den idé om, at jeg er utrolig interesseret i at spille musik osv. Og så finder du kun sammen med dem, der spiller musik. Derfor så mener jeg, at jeg ved godt, det kom til at sige det uartige ord før, som struktur. Jeg mener stadig, at det er nødvendigt, for hvis nu vi laver det, som jeg siger med dem, du har de forskellige etablerede foreninger, og så bagefter laver med de andre mennesker, som gerne vil være med, så ved man, at alle de mennesker der sidder derinde, de har alle sammen nogle venner, eller de har nogle foreninger, de har nogle grupper eller nogle andre steder, hvor de kommer. Og derved så tror jeg, du kommer til at høre helt ungdommen i Roskilde. Og jeg tror bare, at man skal prøve at nå til enighed om, hvordan man skal lave det ungdomsråd. Og det er nok det, der har været problemet før, men det ser ud som om, at der er ved at være et godt initiativ. Og jeg tror også, at man nok skal nå til enighed, hvis man bare ligesom kan få vækket alle grupper. Indtil videre, det synes jeg mest, at nu skal jeg ikke træde på nogen, men jeg synes mest, det virker som om, at det er de politiske aktive. Og så er det mange af dem, som er interesseret i spritten og det kulturelle. Og der mangler altså stadigvæk en hel del mennesker, som ikke er kommet med. Og på den basis, der mener jeg ikke, man kan bygge et ungdomsråd. Der mangler vi altså stadig noget arbejde, så vi kan få de sidste mennesker med. Ja, nu nævner du de steder, hvor man taler meget om at spritten, for eksempel. Men der har været et ungdomsråd tilbage i 1984-85 her i Roskilde. Og jeg har talt med formanden dengang, og han sagde, at det stoppede simpelthen efter et år, fordi man havde ikke rigtig noget, man var enige om. Man havde nogle enkelte ting, for eksempel et nyt kulturhus, og dengang talte man ikke om spritten, så talte man om palæet. Kunne det ikke være det samme her, at man taler om dengang spritten, og så får man spritten, og hvad skal man så ellers tale om? Så er der ungdomsboliger, de bliver bygget, og hvad så? Hvorfor kan man så ikke have det?
Hvad siger Maria? Altså, jeg synes netop, at det Thomas er inde på er meget vigtigt, med at han siger, at alle skal repræsenteres. Jeg tror ikke, vi får fat i dem, vi virkelig gerne vil have fat i, hvis vi begynder at strukturere det. Fordi så kommer spejderne, så kommer de idrætsforeningerne, men de er der jo i forvejen. Dem har vi jo godt fat i forvejen, det er ikke noget problem. De har det fint der, hvor de er. Det er også derfor, de ikke møder op. Det er fordi, det er ikke der, problemet ligger. Det vi skal, det er at få fat i de andre, for vi kan ikke bilde os ind, at vi under nogen omstændigheder kan repræsentere folk. Så derfor skal det være mere løst, og der tror jeg... Men hvordan vil du få fat på de andre? Jamen det vil jeg gøre ved at invitere dem, gå ud til dem og ved at lave et sted. Det er også det, jeg mener med, at det ikke kun skal være spritten, der skal diskuteres. Man skal have et sted, hvor folk gider komme, også selvom man ikke har noget specifikt, et mødested. Og jeg synes ikke, man skal gå ud og sige, nu skal vi have en hel masse midler til en hel masse projekter. Man skal starte den anden vej og sige, nu mødes vi og se, hvilke nogle projekter, der er basis for. Og så bagefter kan man så se, hvordan det kan lade sig gøre. Nu går du ud på RUC. Har du været med til at føre nogen kampagne på RUC? Nej, det har jeg ikke, men jeg har snakket med dem, jeg går sammen med derude. Men nu er problemet jo, at på RUC, der bor kun 600 af dem, der går på RUC i Roskilde. Og det er jo under 10%. Men stadigvæk kunne der godt have været lavet en kampagne, som altså kunne tilknytte til Roskilde, fordi RUC ligger så sat også i Roskilde. Jeg har prøvet at sige til dem, at jeg synes, at Roskilde er en god by. Men de prøver at få mig til København, fordi at de siger, at det er der noget af provinsrådet. Men nu i 1985, der kunne sådan et ungdomsråd, det kunne altså ikke køre, fordi man havde ikke rigtig noget, man var enige om. Jeg har talt med ekspeditionssekretæren i Ballerup, og hun har fortalt mig, at man på 10 år har et ungdomsråd, det kører uden problemer. Hvorfor kan de have sådan noget i Ballerup, om man ikke kunne have noget i Roskilde? Det kunne man nok godt. Man kunne godt have en masse formelle møderegler, og så ville os fire højst sandsynligt komme hver fredag, hvis det var hver fredag. Og så kunne vi sidde og drikke kaffe og snakke sammen og have en masse sjove diskussioner og komme med en masse sjove idéer til, hvad vi ville. Og det tror jeg også, det der sker i Ballerup. Jeg tror ikke, det er de idéer, som er spændende, og de idéer, der er noget værd. Jeg tror ikke, det er de ting, der bliver diskuteret. Desværre. Og det tror jeg også, det er. Jeg kan fortælle dig, det ved jeg ikke, om du er klar over, men for nylig har der jo netop været en landskonference i Silkeborg i en weekend, hvor man netop debatterede de ungdomsråd. Og der er jo stadigvæk en 10-12 ungdomsråd ud af de 275 kommuner, vi har. Skal Roskilde være den næste? Hvad, Martin? Det ville være fint, men det der andet, som du siger, man kunne godt forestille sig sådan et scenarie, som hedder netop, at ungdomsforum eller ungdomsråd falder til jorden inden for en ganske kort overræk, hvis det viser sig, for eksempel, at spritten bliver etableret eller andet. Jamen, der så fuldstændig bortfalder, men man kunne også, det er meget interessant, det du fortæller omkring Ballerup og lignende. Hvis de har sådan en ungdomsråd, så kunne man jo netop tage kontakt til de kommuner og høre, hvordan og de gør der, siden det virker så godt. Det er da meget interessant. Hvis jeg lige må sige den forlængelse, altså jeg tror ikke på, at hvis vi opretter et ungdomsråd, så tror jeg ikke, det går til jorden igen. Fordi vi har lige netop set, hvor meget der er blevet skrevet i pressen, om den anden manglende forhold til dem, der vil have noget mere kultur osv. Så jeg tror, at alle unge i Roskilde, de har så meget, de gerne vil kæmpe for. Og derfor så vil folk også godt gå ind i sted, hvor de ved, de kan blive hørt. Så jeg tror ikke, de vil gå til jorden igen. Folk har hele tiden noget at kæmpe for. Selvfølgelig der er nogen, der vil trækkes ud, fordi nu mener de, at de har fået deres. Men så kommer der selvfølgelig nogle nye til, og der er nogen, der hele tiden vil blive der. Men jeg tror ikke, det går til jorden. Jeg tror netop, at undervejs vil det gå til jorden, så vil der starte noget nyt. Og jeg tror, det er det, der er det vigtigste, at mens ideen er der, så vil der starte sig et eller andet. Og så er der behov for det. Når der ikke længere er behov for det, vil det falde fra hinanden. Og det vil også være okay. Jo, men det er ikke lige, som Martin siger, at man vil tale om, at nu skal vi i gang med at have spritten, og når den bliver bygget færdig som kultursted, hvad skal vi så snakke om? Så kan vi snakke om ungdomsboliger, som Maria siger, og når de så er bygget, hvad skal vi så snakke om? Så kan vi holde møder en gang imellem og fester. Men ja, det er netop det. Hvad skal vi så bruge ungdomsrådet til? og hvorfor kan man så andre steder have det ungdomsråd, som vi ikke kan i Roskilde? Der kræver det jo, at man har nogle idéer, og hvem vil være med til at lægge dem på bordet, bortset fra de politiske partier, som måske i virkeligheden ikke har dem. De vil bare i virkeligheden profilere sig selv. Er det ikke rigtigt? Vi har simpelthen mange idéer, men jeg mener bare ikke, at de repræsenterer ungdommen i Roskilde. Måske de 100 af dem, men måske heller ikke så meget mere. Så meget må jeg da erkende, at selvom vi er store, det er I også, så er der mange andre unge mennesker i Roskilde, som ikke lige interesserer sig for det, som vi gør. Jeg tror, at efterhånden, som folk ser, at der kommer nogle resultater ud af ungdomsrådet, så tror jeg også, at de andre de melder sig på banen. Dem, som måske ikke har været så engageret tidligere. Og så kommer men også en ting, man ikke skal glemme med det ungdomsråd. Der er jo ikke noget, der siger, at man behøver sådan noget til enighed alle sammen. Jeg tror, det er lige så vigtigt, at byrådet kan se, at der sidder en meget blandet gruppe der. Og de har så talt om tingene. Og så derfra, så kan de sådan ligesom prøve at
og pege lidt og så se, at de vil gerne have det her, de vil gerne have det her, sådan skal det være. Så får de alle argumentationen ind på bordet. Jeg tror ikke, man bliver enig i et ungdomsråd. Det bliver svært i mange tilfælde. Men man får de forskellige argumentationer, og det er det, jeg tror også er vigtigt. Jamen, skal ungdomsrådet så bare være en ny pressionsgruppe til byrådet? Fordi der har du jo allerede græsrodsbevægelserne. Ja, men nu er det bare en græsrodsbevægelse mere, som kan. Men nu er det et samlet sted, og der kan du ligesom komme til at høre diskussionen. Når vi sidder og taler alene, så kommer vi med vores egen ting. Det andet sted, der har folk mulighed for at komme til at diskutere tingene. Og så er det også lidt lettere at se ting i perspektiv, når alle er samlet. Men hvis du tager nogen fra de forskellige politiske organisationer, musik, spejderne osv., sætter dem sammen med et ungdomsråd, så kan de jo presse både fra ungdomsrådet, men også fra det pågældende sted, hvor de er i spejderne eller ungdomsrådene, eller hvor det kan være. Er det så bare ikke en ekstra organisation, man får, som egentlig ikke rigtig har andet end navnet? Det er derfor, jeg mener i hvert fald, at man skal netop sørge for at få de grupper ind, som ikke er repræsenteret. Hvordan vil du sørge for at for eksempel unge indvandrere ind? Nå, altså, det kunne for eksempel være, som Maria sagde før, at man kunne få det til at tage kontakt til dem direkte. Men ellers vil jeg også sige, at det er altså også dem, som har lyst til at gå ind og sådan noget, det er dem, som kommer til de møder. Og det er meget, meget svært at skabe engagement hos nogen, som overhovedet ikke gider, gå ind i et sådan ungdomsråd. Så det skal ikke være for enhver pris. Er det ikke, fordi man i virkeligheden har solgt varen for dårligt? I har bare forklaret, at det her det er et råd, der skal sidde og have direkte referencer til kommunen. Og så siger folk, nå, okay, det går jo nok op i papir. Og Maria, hvad for? Ja, for det første, så er det jo ikke os, der skal ud og sælge idé. Vi skal være med til det, men det var ikke os, der tog initiativ. Det var rent faktisk nogle kulturelle, stærke mennesker, som har været med i en masse organisationsarbejde. Mm. Og så er det også der er kommet fokus på, fordi at vi er vant til det, og vant til at køre sådan nogle møder. Men det er stadigvæk nogen, der sidder og laver et godt stykke arbejde, og som faktisk styrer det her ret godt. Mm. Det er garanteret også dem, der får lov at blive ansvarlige, hvis der skulle være sådan nogen. Nu de kulturelle mennesker, du snakker om, er det i virkeligheden ikke fordi, at kommunen ikke har givet høre på dem før? Og så snakker man om, nu laver man et ungdomsforum, og pludselig bliver de mange, og så er kommunen nødsaget til at høre på dem. Hvad siger du til det, Martin? Det er bestemt. Altså, det havde da en stor effekt, og der var 100 mennesker, som mødte op til det møde i Kulturhuset, og der blev der også bestemt lyttet, det er helt sikkert. Hvordan har det påvirket dig, når du sidder i byrådet? Jamen, det har ikke påvirket mig så forfærdeligt meget, det har måske forhåbentlig påvirket nogle af de andre af mine kollegaer, som ikke kender noget til det. Jeg er jo selv ung, så jeg kender godt miljøet og ved, hvad der sker rundt omkring, men jeg bruger påstået i hvert fald. Altså, der er nok nogle andre, som er længere væk fra de unge, end jeg er forhåbentlig. Men altså, når der nu er nogle kulturelle ildsjæle, som har lyst til at udvikle sig, det gør de jo bedst, hvis de er sammen. Det er også derfor, de gider at gå sammen. Spejderne har nok i sig selv. De politiske ungdomsorganisationer har egentlig også nok i os selv nogle gange. Vi kan godt sidde og diskutere politik, det behøver vi ikke spejderne eller idrætsforeningerne til. Men som jeg sagde, så er der to funktioner i det her ungdomsråd, for mig at se. Nemlig den kulturelle og sådan rent politiske, hvor det er folk, der er involveret, der skal gå ind og bestemme det. Men altså det kulturelle, hvor man ligesom påvirker hinanden. Kultur opstår ikke ud af ingenting. Det opstår i møde og i konfrontationer med forskellige grupper og subkulturer. Og derfor er det meget vigtigt at have et sted, hvor det her kan lade sig gøre. Ja, det sjove er, at det er jo genganger alle steder. Det er jo meget ofte de folk, som er engageret i f.eks. Musik, et band eller et eller andet, de er også engageret politisk. Jeg tror, I er mange. I har da i hvert fald et par guitarister med, når man siger SFU, og vi har da også guitarister i den tromslag. Så vi jo det hele lapper over hinanden. Nå, men Martin, så er vi jo netop tilbage til det, jeg snakkede om før, at et ungdomsråd, det bliver bare en ny græsrodsbevægelse. Den får bare et andet navn, men det er det samme, den beskæftiger sig med. Nej, fordi og der er nogle enkelte, som siger, jeg er godt nok spejder, og du er med i noget kultur, men nu går vi sammen, og så kalder vi det ungdomsråd, og så prøver vi også at presse på den måde til kommunen, så vi får nogle ting igennem. Vil det ikke bare være det samme? Du kan godt kalde en pressionsgruppe, men ellers er jeg ikke enig i dig, eller enig med dig, fordi at, det er jo netop de grupper, som ikke bliver repræsenteret nu. Det er musikerne, det er teater- og dramagrupper, og andre former for kulturelle aktiviteter, som er blevet nedprioriteret. Idrætten og spejderne har det fint, eller relativt i hvert fald, men det er de grupper, som er blevet nedprioriteret. Og det vil ikke gøre spor, hvis de fik en pressionsgruppe. Ganske ligesom ældrerådet har en pressionsgruppe, og ganske ligesom ældrerådet formidlede masser af penge til masse værelser. Det er det, vi snakker om, det er dem, vi hører på, uden egentlig at løbe på. Hvad siger du til det, Thomas? Jamen altså, hvis jeg kigger på et ungdomsråd, så forestiller mig, at vi også tager nogle politiske emner op. For eksempel kunne sige, at vi har noget ungdomskriminalitet. Den løser vi det i Roskilde. Og så er det jo lige netop godt, vi kan sige, så har vi både spejder med, og vi har også nogle guitarister og nogle med fra nogle bands, i stedet for at det kun er os, der altid kommer med vores idé på det. Ikke? Og derfor så får vi lige pludselig en eller anden vinkel på det, som vi måske aldrig ville have hørt på. Ikke? Og så vil det også være over for byrådet. Det er sådan nogle ting der. Men jeg tror også, at jeg vil være lidt grov at sige, at hvis folk ikke møder op til de møder, der er, for eksempel da der var nede i et kulturhus, hvor vi siger, at de skal indgangerne kommer, og de samme mennesker kommer. Jeg synes da selvfølgelig her i starten, der skal vi da gå ud og så prøve at lægge op til folk, de skal møde op. Men hvis det så ikke bliver ved med at ikke at møde op,
så vil jeg også sige, så har de åbenbart ikke nogen interesse i at være med til at ændre deres by. Og så må vi andre altså fortsætte, også som er mødt op, dem som mener, at de har noget at kæmpe for. Og det er der enighed om. Ja. Det er netop det, der er problemet, at så er det låser sig selv. Så sidder der os fire tilbage og er enormt engageret, fordi vi er organisationsvante. Vi kan det der med organisationer, det er der nogen, der ikke kan. Men er det ikke fordi egentlig, som jeg sagde før, I sælger ikke varen godt nok? Det er mere det, jeg mener, der vi ikke skal. Vi skal ikke sælge den her vare. Vi skal komme af sig selv. Vi skal ikke sælge ideen på at have et ungdomsråd, alle kan få indflydelse på. Hvis I ikke har været ude at fortælle det, så kan man jo ikke vide, at der er et ungdomsråd, hvor man kan få direkte indflydelse. Det er nok ret nok. Det er også derfor, at ungdomsforumet er en meget bedre idé, hvor der ikke er de her strukturer, og hvor alle har lov til at komme, og man ikke skal vælges til et eller andet, for eksempel. Så mener jeg, at man udelukker alt for mange. Jeg tror heller ikke, det hjælper, at man går ud for de flere tusinde mennesker, der er unge mennesker, der er Roskilde, ud og lægger sig på knæ for mig og siger, nu skal I altså bare være med. Fordi at hvis folk bliver tvunget ind i det, så har de nok ikke nogen interesse i det. Men selvfølgelig, vi skal da arbejde, eller folk skal arbejde så meget som muligt for at vise, at ungdomsrådet, det er en god idé. Og så må folk altså møde op, hvis de vil. Man kan ikke forvente, at vi ligefrem skal komme ud på deres værelse, så bare trække dem ind og sige, nu skal jeg altså komme her og sige jeres mening og komme med en beslutning. Det kan man ikke. Nej, men har der været en egentlig oplysningskampagne omkring det forum, som skal laves, bortset fra de to møder? Der har været meget god dækning i pressen, men altså, hvis man ikke læser avis, og hvis man ikke ser TV Sjælland, og hvis man ikke på nogen måde følger med, så er det nok svært at vide. Men altså, det vil jeg så sige, det må altså igen også være op til folk selv. Vi skal nemlig ikke trække folk, det kan man ikke. Det er sådan, at sådan er det i hvert fald i VU, at dem, som er medlem af VU, er dem, som kommer til møderne. Det er dem, som har indflydelse, det er dem, som bestemmer, det er dem, som... Jo, sådan er det jo til alle politiske organisationer. Ja, det er jo ikke kun at kære. Sådan vil det også være i ungdomsrådet. Det vil det være. Ungdomsrådet vil blive tegnet af dem, som kommer. Er det de aktive, der har indflydelsen? Det er svært andet, vil jeg sige. Nu vil jeg godt tage fat i det igen med, om vi skal ud og profilere det her projekt. Jeg synes stadigvæk, at man skal huske på, at det er ikke de politiske ungdomsorganisationer. Vi har et tværpolitisk samarbejde. Det er ikke os. Og jeg synes, man skal hellere vise de her folk, som ikke kan trække ud. Og oplysningskampagner hjælper ikke for dem. Fordi de har set hundredvis i forvejen. De er fuldstændig ligeglade. Men vi skal vise dem, at vi har noget at byde dem. Vi skal lave nogle gode arrangementer. Vi skal gå ud og sige, kunne I ikke tænke jer at lave noget for os? Fordi det kan da godt være, at vi sidder som velassocierede, velstimulerede unge mennesker. Men altså, vi kan også godt lære noget af dem, og det kunne være enormt spændende, især kulturelt. Og spørge for eksempel de unge flygtninge, om ikke de har lyst til at lave et projekt for os. Spørge nogle af de andre subkulturer. Gå ud og finde dem, fordi vi ved jo ikke særlig meget om dem. Vi sidder her og taler på folkets vegne. Der er mange velfungerende subkulturer, som man ikke skal være så bange for, men som vi godt kunne lære noget af. Vil du være med til at tage kontakt til dem? Jeg har taget kontakt til flygtninge, så håber jeg, at de andre tager kontakt til nogle af de andre. Hvorfor skulle de andre ikke også tage kontakt til flygtninge? Hvorfor skal det kun være dig? Vil du ikke også være med til det, Thomas? Jo, selvfølgelig. Hvis det skal være bredt, så tager vi da fat på de forskellige grupper, der er. Men jeg vil også lige påpege, at der bliver hele tiden nævnt ordet kultur og kultur og kultur. Og for mig så lyder det som om, at de idéer, som blandt andet Claus og Maria har, det er, at ungdomsrådet, der skal man sidde til, hvordan kan vi Roskilde mere kulturelt. Selvfølgelig skal vi tale om kultur, men det er altså også så meget de politiske emner, vi skal have fat på. Og det er SU-regler, og det er boliger og sådan noget, så vi får det så bredt som muligt. Der er vi jo ikke kun over i det rent kommunalpolitiske, der skal vi jo også højere op i systemet, og der skal vi måske ikke kun bruge et ungdomsråd. Det er så en helt anden debat. Vi kan præge det godt ned fra bunden af. Ja, men så kræver det jo netop, at I er så mange som overhovedet muligt, og I også får minoriteterne med. Har I nogen minoriteter, som du har været med til at slås for at få med til sådan et ungdomsråd? Jeg ved ikke, om vi har direkte nogle minoriteter, vi har kæmpet for at skulle med i det her ungdomsråd, men jeg vil sige, at SFU's politik generelt er jo, at alle har ret til at være med. Vi kan ikke udelukke nogen, hverken på grund af hudfarve eller seksuel orientering. Og vi vil da, når jeg bare kigger på vores egen medlemsskare, sige, at der er vi jo rimelig godt repræsenteret. Ja, men har du været med til at opfordre nogle af dine medlemmer til at komme med til det ungdomsråd? Ja. Og hvor mange har fulgt din opfordring? Jeg tror, det er 10. 10. Jeg synes også, at vi skal huske på, når vi begynder at lave sådan her, det er stadigvæk ved at starte op. Jeg synes også, at vi skal aftale med hinanden, og det synes jeg også er vigtigt, når vi skal nedsætte det, at vi tager fat i netværket. Der er faktisk et netværk i Danmark, hvor man bruger hinandens erfaringer på forskellige ungdomsråd rundt om, og der var blandt andet en konference her i Silkeborg for ikke så lang tid siden, hvor der desværre ikke var nogen med. Men sådan synes jeg også, man skal se på, så man får nogle erfaringer, så ikke vi bare starter fra bunden. Og der har åbenbart været noget før, det vidste jeg så ikke. Der kunne man også godt se på, hvad gik galt, hvad gik godt. Det er meget vigtigt, når vi skal starte det her. Ja, der var det formanden dengang sagde, at det gik
galt, fordi der var ikke rigtig noget andet at tage sig til. Og så løb det ud i sandet. Der blev øvrigt lavet en rapport dengang, som I kan læse, hvis I kommer ned på Lokalhistorisk. Der ligger den nede, så kan I læse, hvad Kim Harder Jensen, som var formand på et tidspunkt, skrev om ungdomsrådet. Det vil jeg så sige. Det næste og det sidste, jeg vil sige til jer, det er, hvornår ved I, at der sker noget mere omkring ungdomsrådet? Hvornår kan vi høre noget om det? Det var et godt spørgsmål, kan du høre. Det er igen svært at sige, fordi at, hvor lang tid tager det at komme ud til de forskellige grupper? Hvor lang tid tager det at aktivere de forskellige grupper? Og sådan som det står nu her, det er jo virkelig begynderfasen. Og man har jo ikke umiddelbart nogen idé om, hvordan får vi fat på dem, der kommer i den klub, eller dem, der mødes i det hjem der, ikke? Det kan man ikke sige. Så det er svært at sige, man bare arbejder videre med det, og så håber det bliver sådan noget. Så vidt jeg ved, der vil initiativtagerne til Ungdomsforum, de vil indkalde til et møde i næste frontline. Og før vi læser frontline, så ved vi ikke noget om, hvad der sker. Nej. Vil du ikke være med til at tage noget initiativ? I venter på frontline? Det vil jeg gerne. Okay. Vi venter på frontline, og før frontline kommer tilbage på gaden, så kan vi altså ikke vide noget om, hvad der sker med Ungdomsforum. Tak for denne gang, og på gensyn.